Hej YouTube. Her er part 1 af vores fyrværkeri. Jeg kan få Tøge Hansen ind af, og rester fra sidste gang. Vi starter ned her, hvor vi har købt et sortiment, hvor der vi har fået nogle fontæner med. En ildsøjle med 31 gram i. Så har vi fået en ildsøjle igen. Sådan en her. Den er ok stor. Dem har vi fået 2 af. Så har vi fået 2 Thundershot. Og ja, der er ikke så meget at sige om dem. Der er 18,3 gram i. Jeg vil nu ikke helt kaldt. Så har vi fået sådan en her, ikke? Der er så Thundershot. Det vil jeg nu ikke helt kalde en Thundershot. Så har vi en 3-tommers kejlefontæne. Ildsøjle igen. Jeg ved ikke helt, hvorfor det hedder det. Så har vi fået Happiness fontæne. En Gletscher med 75 gram i. Og en garagefontæne med, ja, det med 131 gram i. Det er sådan, det vejer ok meget. Dem har vi så fået 2 af. Og så har vi fået, ja, knidre. Jeg tror også det er en fontæne. Og en Happy er i en knas. Det ved jeg ikke helt, hvad der er 15 gram i. Ok meget for sådan en lille en. Så har vi nogle raketter, som vi fik med. Små lorteraketter. Ja, der er mange af der i dem. Der er 4,5 gram i. Så har vi Ekvator raketter her. Med. Der er 12 gram i. Nogle små, dem har vi 2 af. Så har vi en lidt større. Atmosfæren hedder den. Der er... Hvor meget er der i den? Det ved jeg ikke helt. 29. Så har vi også 2 af. Så har vi 4. 1,5 tommers kuldraketter. Stjerne hedder de. Der er 23 gram. Så har vi købt et månesortiment med tidsvand og... Hvad fanden er de her? Krater. Ja, dem har vi så. Der er 45,4 gram. Og 4, så har vi nogle bundter. Og der er i dem her, der er 239 for de her. Og det er min svar på de sengeraketter. Så har vi købt en Sydpolen raket. Den OK store. Der er... Ja, så ser vi en lighter. Sådan en OK stor. Ja. Og der er... Hvor meget er det i den? Der er 55 gram. Det er rigtig, rigtig meget. Så går vi herover, hvor der vi har et junior sortiment stor, hvor der er der små blitz, store blitz, crackling, jordsole, happiness-modeller, 3 tommers halvcontainer, romerlys. Ja, der er alle mulige jumping jacks, det hele. Så har vi så købt nogle kæmpe crackling, 8 store crackling balls med 20 gram i. Så har vi købt sådan nogle små ledlys. Det kan hvad de hedder. En crackling ball, jumping jack, jordsole, hexahy, alt muligt. Så har vi ildstråle med 49 gram i. Ja. Og så har vi Fatamorgana, har vi 2 af, og 2 af de der ildstråle. Og den her Fatamorgana er der 30 gram i. Ja, så har vi romerlys. Ja, de skulle lidt lige meget. 5 skud. 2,6 gram. Det er sgu lidt, det er sgu lidt ligeglad med. Så går vi herover, hvor det har et Pedo 100 skud Sterlingovn. Faktisk meget godt. Kan I se, der er 45 gram. Ja, det er fint nok. Så går vi så over til batterierne.
Starter her. Der fik vi med de her 3 batterier fik vi med til mange. Skydepumpe. 16 skud. Med 203 gram. Ja. Så får man et til over 25 skud. 200 gram i. Det er OK batteri. Så er der så skydbrød med 388,8. Det er OK meget. Og så har vi ret fra sidste år. Så jeg sidste gang. Panda batteri. 16 skud, 192 gram. Det kan være lidt lige meget. Så har vi købt et Handstorm 36 skud. Helt klart vores yndlingsbatteri. 615 gram. Så har vi købt, eller batterier vi fik med i sortiment. 3 batterier. De havde ikke brag, så vi fik et Samsung Still. Og der fik vi Ørken 47 eller 475 gram. Sandstorm ved vi. Så har vi Klippe, også et af vores største batterier. 48 skud. 825,6 gram. Det er altså meget. Og så har vi købt vores største batteri. Cyklon. 140 skud. Med 952 gram. Det er sådan OK stort. Skal vi lige prøve at sammenligne det med en lighter.